Milo er i skole. Han keder sig lidt, og han kan mærke noget. Nogen bryder loven. Han skal afsted. Han skal redde nogen. Han løber ud på WC'et. Her klæder han om. Så suser han ud et vindue. Han skal skynde sig. Nogen er i knibe. Milo skal flyve langt. Først hen over hele Danmark. Og så skal han langt ud på havet. Det er godt, at han er så stærk. Han kan blive ved med at flyve. Han flyver mod nord. Det bliver koldt. Men Milo fryser ikke. Han flyver, og han flyver. Så ser han det til sidst. Der er et skib. Og der er mænd. De vil fange en hval. Hvalen vil flygte. Den sætter fart på. Men skibet har en motor. Det er en ulige kamp. Skibet haler ind på hvalen. Den viner. De mange mænd jubler. De skyder med harpuner. Milo sender et blik ned mod skibet. Det er en laser. Det kan den gamle motor ikke holde til. Den går i stykker. Skibet sejler ikke mere. De mange mænd ser op. De er vrede. De vender deres harpuner mod Milo. Han er alt for hurtig. Han suser nedad, så de lange harpuner rammer ham ikke. De sure mænd råber. Milo suser helt ned under vandet. Han kan trække vejret under vand. Milo har mange evner. Hvalen ser på ham. Den sender ham et blink. Så smutter den væk. Milo tager fat i skibet. Han sparker med sin ben. Skibet er tungt. Og det gør ikke noget. Han giver et hårdt skub, og så løfter han skibet op over vandet. Milo holder det store skib over sit hoved. De sure mænd er bange. De råber og himler op. Milo tør sig ikke af det. Han flyver. Han flyver langt. De når helt ned til midten af en ørken. Her sætter Milo skibet ned. Lige midt i sandet. Hvad skal vi gøre? Siger en af de sure mænd. Det må I selv finde ud af, siger Milo. Han vil hjem. Hvad har du så lavet i dag, siger mor. Jeg har fløjet et skib med onde mænd ned i en ørken, siger Milo. Du har for meget fantasi, lærer mor. Måske, smiler Milo.